Hej så alle sammen, og velkommen til Gears of War. Jeg er den her lille en. Ej, jeg er sej. Jeg er sådan en lille fri. Kom så, vi kan godt. Nej! Det gik da meget godt. Altså, udover det der problemer, vi tabte. Det er med dig. Sådan. Ah, der er mange. Der er alt for mange. Hold op med det der. Kom væk. Ah, kom. jeg lavede lige lyd der. Sådan. I kan følge jer mere gravet ind i action, vi oplever lige her. En advarsel. Denne film kan både indeholde vold, seksuelt indhold, dårligt sprog og kan tages meget nemt stødende. Så jeg beder venligst om de yngre serier om at finde en anden film. I er blevet advaret. Oh, wow. Går du bare ud over ham. Okay, ham er han her. al. Okay. Okay, du gik da godt til ham igen. Wow. Sådan. Jeg tror, vi skal... Lad os lige hjælpe dem her. Sådan. Ja, det var min skyld i går. Ja. Har han noget på sig? En pil? You look strong. Come to Orbasker and be a companion. You handle yourself well. You could make for a decent shield, brother. Aha. Uh-oh, missile. Okay, her gider jeg ikke være. Nej. Au. ja. Nå. Jeg tror, de er herhenne nu. Forkert knap. Nej. Sorry. Nej. Okay, det var mere held end forstand. Det der var så ikke held. Okay, doki. Wow, vi kan snakke om det. Okay, nu har vi snakket om det. Åh, nu kan jeg ikke lide jer igen. Sorry, kammerat. Godt. Nå, hvor er håndbremsen? Jeg fandt håndbremsen. Yay! Åh, der er betjent. Du kører om kamp. Gør så! Nej! Never! Gør så, kammerat. Vi kører om kamp. Sådan, tag den køler hjem der. Upsie! Gør lige, hvordan betjent han ikke reagerer på, jeg totalt smadret bil foran ham. Bare en lille bitte skub ind i hans bil, så bliver han sur. her da. Jeg kan sgu for langt. Så må man bare lave en uvending. Det var ikke en uvending. Nu er det en uvending. Hej betjent, hvordan går det? Mange tak. Han gjorde lidt nemmere. Lidt smule. Jeg vil bare væk herfra. Gå i zigzag. Det virker ikke. Dækning. Jeg var bare inde i et eller andet hjørne, så jeg skal ikke overleve i 5 minutter mere. Nej. Vent nu sød. Jeg synes, jeg har været så venlig, hvis vi ser bort fra, at jeg dræbte nogle af jeres venner og kollegaer. Må jeg låne ben?
Hold om benen, sagde jeg bare. Ey, I kan bare sige nej, så. Han gør det. Det var hyggeligt. Det må vi snakke om senere. Hahaha. Sorry. Sorry. Det kunne være et hademor. Ja. Okay. Det ser ud til at være et hademor, fordi han havde ikke rigtig noget. Interessant. Meget interessant. Broken pile and blood near the neck. What a strange smell. Chemical components, I think. Jeg tror lige, jeg vil tjekke lead først. Oh, whoa. The fingers have been crushed and struck. The fingers. Oh, yeah. This seems to have been smellfullt. His forearms have been ripped. Pieces of skin. Oh, jeg kan ikke kramme lige nu. Åh, vi er over her, fuckhed. Åh, væk. For fanden, Nick. Gå væk. Det er ikke sjovt. Gør for fint der. Gå nu væk med jer. Ikke særlig søde imod fremmede. Kan vi ikke bare løbe igennem det her? Jeg gider ikke dem her. Der er for mange. for fint. Død hun. Nej, det gjorde hun sgu ikke. Sådan der. Gå. Væk! Domme! Dumme zombie! Væk med dig. Fint. Nej, fy! Kom nu væk! Så væk! Oh. I er ikke særlig flinke imod Kevin i dag, må jeg sige. hvorfor skal I have så mange slag? Kom nu væk! Kom nu væk! Kom nu væk med jer! Jeg har et stykke træ, jeg er ikke bange for at bruge det. Okay, så skal vi bare derned. Vejen burde være herhenne. Det var den også. Kom her, gutter. Kill the Witcher! Kill the Witcher! Kan ikke skyde på mig. Au. Gå væk fra mig. Kom så, kammerat. Whoop. Au. Det var utroligt. Wow, rolig. What? Det havde jeg heller ikke. Det havde jeg. Mit våben! No! Dit våben, du har da ikke sådan en der. Nej. Ja, sagde bare som om han sagde det. Du ødelægger det! Alle løb væk fra mig. Seriøs, gutter, I kaster granater. Jeg går bare efter Alex. Alex! Ikke tid, ikke? Jeg gider ikke være... Hvad har du indtaget for våben? Jeg har min MP7.